I freestyle-stafetten skal vi bruge nogle af de ting, vi har lært på en forhindringsbane. Opstil en bane på 10-20 meter. Sæt en kegle i hver ende, så spillerne har et punkt at lave øvelsen hen til. Del spillerne op i minimum to grupper, og når spilleren har gennemført øvelsen, skal bolden gives videre til den næste spiller. Til en let freestyle-stafet, så kan man lave jonglering gående enkeltvis. Alle spillerne skal ud og runde keglen, mens de jonglerer. Bolden må ramme jorden én gang mellem hver jonglering. Hvis bolden rammer jorden flere gange, startes der forfra derfra, hvor fejlen blev begået. I en anden variation, så kan bolden placeres mellem benene. Alle spillerne skal ud og runde keglen, mens de har bolden siddende mellem benene. Det er tilladt at gå, løbe og hoppe med bolden, så længe bolden ikke rammer jorden. En anden variation foregår 2 og 2, hvor det handler om at jonglere gående. 2 og 2 skal spillerne ud og runde keglen, mens de jonglerer. Spillerne skiftes til at lave en jonglering, og bolden må ramme jorden én gang mellem hver jonglering. I den normale version er udgangspunktet det samme som før, bare med en længere bane. En anden version er Nextall-ræset. Hver spiller skal ud og vende keglen, mens de har bolden liggende på nakken. Her er det vigtigt, at de har lært Nextall først. Hvis bolden falder af, skal spilleren stoppe og starte fra der, hvor bolden faldt. Den sidste normale variation handler om teamwork. 2 og 2 skal spillerne ud og runde keglen, uden at bolden rammer jorden. Denne gang skal bolden sidde i spænd mellem de to spillere, det vil sige, at bolden under hele banens længde skal røres af begge de to spillere på samme tid. Hvis man vil lave en svær freestyle-stafet, så er udgangspunktet det samme som i sidste trin. En sidste variation af den svære freestyle-stafet er at gå i krabbegang. Spillerne skal enkeltvis ud og runde keglen. Den her gang skal spillerne ned og gå i krabbegang. De skal drible bolden gennem banen, mens de er i krabbegang, både hvor de går baglæns og forlæns.